Mike her. Lige en update på keynotes fra Apple, fordi i den her uge, der er kommet, der er Apple annonceret, der kommer 2 nye keynotes. Og den ene er spændende, den anden er knap så spændende. Så lige hurtigt op på, hvad der kommer til at ske. Det første, som Apple annoncerede, det var, at der endelig var kommet dato på WWDC, udviklerkonferencen, som Apple holder, som starter den 4. juni. Og det er også den dag, hvor der er keynote, hvor der bliver præsenteret nye iOS, macOS og det der. Som er en rigtig spændende keynote, som jeg stadigvæk synes er en af de mest spændende, de holder. Selvom iPhone også er spændende, det er stadigvæk en af spændende. De mest spændende. Spændende tillægsord. Så lige nu der er der sikkert masser af rygter om, hvad iOS 12 kommer til at indeholde, hvad er den nye watchOS, hvad kommer der til at ske, hvorfor der stadigvæk lyder på min computer, alt sådan noget der. Og så annoncerede Apple også en ekstra keynote her i marts. Der plejer som regel at være keynote i marts, det var der ikke sidste år. Der var der bare en hjemmesideopdatering, hvor der kom en ny iPad og en iPhone 7 i den der product red og sådan noget. Men nu kommer der en keynote i marts. Men det bliver nok ikke en keynote, hvor vi skal forvente at se en hel masse nye, spændende ting fra Apple. En iPhone X i product red, og en ny iPad, og en iPad mini 5, eller hvad fanden det nu kunne være. Det skal vi nok ikke forvente. For den keynote, der blev holdt den 27. marts, den tirsdag om 2 uger, ja, lige om lidt, den blev afholdt på en skole, universitetsting. Så det er simpelthen nok primært kommer til at handle om. Det er undervisning. Det er, hvordan du bruger Apple i undervisningen. Det kan godt være, at der måske bliver lanceret en ny Apple Pencil, fordi at invitationen, logoet, det er sådan tegnet med en Apple Pencil, så folk de tænker på, at der kommer en Apple Pencil 2, eller så er det bare for at ligesom introducere, at man skal begynde at bruge iPad Pro i skolen i stedet for, eller det ved jeg ikke. Så det kan godt være, at der måske kommer en iPhone SE 2 den 27. marts, men at det primært bliver annoncering af, hvordan Apple gør mere for skolerne, og hvordan man kan bruge deres programmer i skoler og sådan noget i stedet for. Så WWDC den 4. juni er den, der er bedst at se frem til, fordi nok den, der kommer til at ske mest. Men den 27. marts, der kommer nok ikke til at ske en skid, som er spændende for andre end folk, der går i skole, og nok egentlig går i skole i USA. Apple har holdt sådan en skole-universitets-keynote før. Det er mange år siden, og der var det tilbage i januar måned, de holdt den. Af mærkelige ting, så var det i januar. Nu bliver den holdt i marts, så det kan godt være, at der ikke kommer til at ske så meget. Men igen, man ved ikke, om Apple de sådan starter keynoten ud. Øvrigt, så laver vi en iPhone SE 2, og der kommer en ny iPad, og så snakker vi skole resten af tiden. Det bliver nok også sådan en keynote, der ikke bare 2 timer, men måske bare en time. Så hvis nu man er en ligesom mig, som bliver ved med at se alle keynotes, der holder, lige den 27. marts, den kan man måske godt springe over. Man ved aldrig, om der måske kommer en ny SE 2 eller et andet jo. Det kan jo være, men det bliver ikke det der primært. Så hvis man har lyst, kan man se keynote den 27. marts. Men ellers, spring den over, hvis det endelig er. Og så i hvert fald bare til krydse i kalenderen den 4. juni, hvor der er WWDC. Og det var så set bare en lille update, fordi normalt så kunne man bare sige, jamen der er dog, og så lige pludselig kom der en ekstra keynote, og så hvad var det egentlig for noget? Altså, var det en almindelig keynote? Men det var det ikke, for det var på en skole, så det var nok også sandsynligt ikke lige det, der var fokus. Men igen, den 27. dag, udelukkende gallerier på, at det kun har skole at gøre. Det kan jo være, at de bare har taget den, nu prøver vi lige at afholde det på en skole engang. Altså, det man ved aldrig. Så den er den 27. marts, det er nok det, der egentlig er lidt spændende nu, fordi der er ikke rigtig nogen, der ved, om det bare er sådan en ren skoleting, eller om der faktisk er sådan en almindelig keynote. Så den er spændende. Men i hvert fald, en lille update, håber jeg kan bruge det lidt. Og så ses vi på et andet tidspunkt. Ting anderledes.